Hej og velkommen til Spørg Kasper. Ja, det er lidt underligt det her, men jeg har lavet en sang, som jeg vil synge og lægge op. Nu ved jeg ikke lige, nu håber jeg, at det her det virker ordentligt. Hvis jeg kommer, så er jeg glad. Hvis vi nu antyder, jeg gik hen og fik en burger i. Nej. Hvis jeg gik hen og vandrede en burger, så blev jeg simpelthen nødt til at smage min lækker Spørg Kasper burger. Hvorfor? For min burger, som er lækker, masser af lækkerier gemmer sig i den. Det er en drengerøvsburger, det er det. Min burger er en drengerøvsburger, min burger er en drengerøv. Min burger er en drengerøvsburger, min burger er en drengerøv. Eller ikke dreng, ja. Drengerøvsburger. Min burger er til alle drengerøv ude i Danmark. Så nu min kønlige sanger, min burger er en drengerøv. Min burger skal smage som lyd, så den er rigtig god. Jeg håber min burger tilfredsstiller din smag. For min burger har jeg gjort mig uaf. Ja, det har jeg. Og det ja. Jeg håber I kommer til at nyde min burger, fordi den smager rigtig godt. Tak og hej.